det her kapitel, der skal vi snakke lidt om indfatninger. Der er mange modeller. Hvis vi lige tager sådan helt basic, så er der en glat model her. En glat indfatning hedder det, som står meget godt til vores glatte døre. Den kommer til at sidde her. Det er jo den, der skærmer af luften mellem væggen og dørkarmen, som er den, der sidder her. Så knalder man sådan på her, for en pæn afslutning. Og der kan man vælge, der er en glat liste her, som passer meget godt til dem her. Og ellers så er der en almue. Kan man få mange forskellige modeller. Og der har vi sådan en som den her, som jeg synes passer og er rigtig flot til, når man laver fyldningsdøre. Og sætte den på. Den kan noget mere. Og de fås også i mange prisklasser. Men det er lige, at man holder øje med, hvad der er med. At man er ops på det. Og man kører nogle mere æstetiske indfatninger, eller man køber nogle glatte, rene i ovnen, som man tit bruger til noget nybyggeri, eller bagtrapper. Men en anden ting, det er også at kigge på, hvad har man i sin lejlighed i forvejen. For hvis man i forvejen har glatte indfatninger over det hele, jamen så kan det jo godt gå an med en glat indfatning. Men har man nu en lejlighed med masser af detaljer og klassisk, jamen, så vil det være helt synd ikke at sætte en på nogle profiler. Sin almueliste. Så det kommer lidt an på stil og temperament. Det er lidt om indfatninger.